Det hele startede, da min bedste ven Eskild kom til at dumme sig. Rune holder fest. Gør jeg det? Men min mor, hun kunne aldrig finde på at lade mig holde en fest. Og slet ikke i påske. Du har så meget stor ret. Nu siger Mia, at hun gerne vil komme til min fest. Altså den fest, som der overhovedet ikke findes. Det er så fedt, der er egentlig nogen, der holder en fest. Uden ballondans. Og det synes hendes kæreste Danny overhovedet ikke er fedt. Skal du ikke bag på min dame? Det gør jeg ikke. Og han og hans ven Niklas, nu vil de lige pludselig smadre. Hvad har gjort dig? Mias veninde Lærke, hun synes, at jeg er totalt latterlig. Står du lurer eller hvad? Nej. Jeg hedder Rune forresten. Og det her, det bliver den værste påske nogensinde. Gider jeg kraftedeme ikke det her pisling?